Så har vi fået gjort klar til nogle bededage her ude i vores ferielejlighed på Vinkelhage 162. Der er mulighed for, at man kan sætte sig og tegne lidt, tænke lidt. Man kan sætte sig og læse lidt i bogen, i nogle af de bøger, der er her, tænde et lys. Og i det hele taget opleve stilheden med Gud. Tanken det er, at man så også kan sætte sig og lave en kop kaffe eller en kop te, tage et stykke knækbrød og skrive sig på til en time. Og det kan man gøre på det link, som er her ved opslaget her. Man kan også skrive sig på til at sidde og bede derhjemme. Det kan man også gøre inde på det link, som vi har lavet her. Men velkommen til bededage på Vinkelhage.